Hvilke temaer går Dansk Folkeparti til valg på her i 2021? Jamen det, der er vigtigt for os til det kommunevalg, der kommer, men det er jo ikke så meget valgkamp, det handler om. Det handler også om, hvor skal Guldborgsund Kommune hen de kommende 4 år. Og der mener vi jo, at vi skal udvikle os. Det skal vi gøre ved de ressourcer, som vi har. Og hvad for ressourcer har vi egentlig i Guldborgsund Kommune? Vi har jo dig og mig. Vi har vores borgere. Det er vores ressourcer. Og der skal vi starte fra bunden af. Vi skal starte i daginstitutionerne, vi skal starte i folkeskolen. Desværre må man sige i dag, at der er for få unge i Guldborgsund Kommune, som tager en kompetencegivende uddannelse efter 9. og 10. klasse. Det skal udvikle. Hvis vores befolkning bliver dygtigere, så får vi også en bedre kommune. Og så skal det selvfølgelig også være et attraktivt sted at bosætte sig.